Velkommen tilbage til en Minecraft tutorial. I dag skal vi kigge på tre essentielle builds, der er vigtige at kunne, før man kan bygge store maskiner i Redstone. Disse tre builds er også nemme at bygge, når man lige er startet ud i sin nye survival-verden. Den første vi skal kigge på er en simpel autosmelter. Det den gør, det er, at den automatisk smelter det, du smider ind i den. Det der er rigtig praktisk, når man lige starter ud, og det man skal vide omkring furnaces, det er, at hvis de får inputs fra siden, så er det kul, altså brændsel. Får de input fra toppen, så er det det, der bliver smeltet, eller brændt, kylling, sten. Og får den et output fra bunden, så er det altså det, der kommer ud af den. Lad mig vise jer det. Man smider kul ind her i siden, og smider nogle dejlige chicken nuggets op i toppen. Så løber det simpelthen ind i furnacen, og det vil så, som I kan se, det bliver ved med at løbe ind. Og når der så er gået en rums tid, det der svarer til en cheeseburger på McDonald's, så får man en dejlig cooked chicken ud, man så kan spise. Den kræver dog kun, som I kan se, 2x2 blokke at bygge. Den er simpelthen ganske simpel. Det er bare at smide en chest ned i bunden, hopper ind i siden. Hvis man gerne vil have en hopper til at pege ind i den, så holder man simpelthen bare shift ind. Så er det bare furnace på toppen, hopper i siden, ikke foran, og hopper op på toppen, og så er ellers bare chest hele vejen rundt. Boom. Den findes selvfølgelig også i en dobbeltudgave, og det siger sådan set lidt sig selv. Hvis man smider dejlige kul ind fra siden, det ved jeg ikke hvor dejligt det er, men også smider chicken nugget ind fra toppen, så kan jeg se, at de forsvinder dobbelt så hurtigt. Det vil sige, at de bliver smidt ned, de bliver simpelthen fordelt i de her to, og det bliver altså simpelthen brændt dobbelt så hurtigt, eller brændt, jeg håber ikke det bliver brændt. Det bliver i hvert fald cooked, så man får se, dobbelt så hurtigt, dobbelt så meget chicken. Fantastisk. Den fylder altså 4x4 i stedet for, og den er altså simpelthen også virkelig simpel. Det er bare to chest i bunden, to hoppers bagpå, to furnaces på toppen, hopper i hver siden. Det eneste ulempe ved den her er, at man har to chests til kullet, men det kan man nok lære at leve med. Og så op på toppen. Det er altså en simpel cooker, som man kan bruge lige når man starter ud i sin nye survival-verden. Det næste vi skal kigge på er den absolut simpleste redstone dør man kan lave. Det er en 1x2 dør, som I kan se her. To høj, en bred. Flækker man leveren, så åbner den. Super, og den er virkelig også virkelig hurtig, den er super god. Man kan bare smutte igennem, have det hyggeligt, og det eneste man kan se fra siden, det er simpelthen døren her. Super nøjligt. Man kan selvfølgelig skifte dem her ud med sten, eller whatever, sådan så den er skjult, ikke? Men i hvert fald, for at bygge den skal man bare bruge en 3x3 plads. Faktisk er det kun 2x2, men nu kan I se. Man starter med at placere 4 pistons her. Så placerer man 2 her. Og så kan man smide sin dør her i midten. Hvor ens dør kommer til at være, det er simpelthen her i hjørnet, lige her. Her kommer døren til at komme ud. Den kræver simpelthen det minimale af redstone. Det er, hver kan gøre det her. Man gør blandt andet bare sådan her. Blandt andet, ikke blandt andet, men bare sådan her. Sætter en redstone repeater her. Sæt den til 2 ticks. Det er bare klik på den, højklik på den en gang. Og så er det altså bare redstone her i siderne. Og så skal vi altså bare lige bruge en lever. Får vi herfra. Bum. Flæk den, og så åbner den. Og lukker den. Åbner og lukker. Og så kræver det altså bare at smide inputtet ind i den blok her, eller en den redstone repeater, som vi ser. Jeg har bare lige extended det ud her i siden, og det er bare super fantastisk. Det sidste jeg vil vise jer kaldes et T-flipflop. Den gør, at det ændrer en button til at fungere som en lever. Så hvis man klikker på knappen, så tænder lyset. Klikker på knappen igen, så slukker lyset. Helt perfekt. Måden fungerer på er således. Det man bruger er et monostable circuit. Det er det, I kan se her i midten, de her tre blokke og pisten med den her blok på toppen. Det der sker, det er, når man klikker her, så extender den her pisten, og den lader den her blok simpelthen blive herude. Det der sker er, at det input, der kommer igennem den her blok, det power pisten, men det er et input på ét tick. Det er simpelthen så hurtigt, at den her piston ikke har mulighed for at trække blokken tilbage igen. Vi kan se. Det fede er så, at man kan kombinere det med den dør, vi så før. Så hvis man klikker button, så lukker den. Klikker man igen, så åbner den. Klikker man, så lukker den. Og I kan se, hvordan det fungerer. Og det er simpelthen bare ved at inkludere de her to builds i hinanden. Det var alt, jeg ville vise jer for denne gang. Der findes selvfølgelig mange andre former for de her T-flip-flops, som jeg lige har vist jer. Hvis I kunne tænke jer at se andre typer, mere kompakte typer, måske mere komplicerede typer, så skriv det ned i comment section, og så skal jeg nok lave en video, hvor jeg viser jer, hvordan de fungerer. Men i hvert fald, tak fordi I så med, og ellers så ses vi bare næste gang. Jeg håber, du kunne lide det, du lige har set. Hvis nu du kunne det, så må du meget gerne give det et like, du må meget gerne dele, og du må selvfølgelig meget gerne subscribe. Pixel TV er en lille uafhængig tv-station, og det vi lever af, ja, det er, at det spreder sig. Så tak for det, og tak fordi du så med.